Hvem er egentlig slankemand? Det er mig, der er dum eller hvad? Nej, mener mere, hvorfor er du slankemand? Det har du bare sagt, nu skal jeg fortælle dig. Diabetes. Hvad gør sådan en slankemand så? Når jeg ser en person spise nu, så går over og slår maden med hånden på. Bliver folk så ikke sure på dig? Jeg gør det for deres egen skyld. De kan jo dø. Jeg er slankemand, og det er hvad jeg gør. Something from a film, but I didn't have the bottle at all. But I was looking and you kept staring, your thoughts pairing up with mine. Er du ikke lidt sådan en mærkelig superhelt? Du har ikke rigtig nogen superkræfter. Man behøver ikke superkræfter for at være en helt. Så er du lidt mere en superidiot. Nej, det synes jeg ikke. Men folk gider jo ikke have slået maden ud af hænderne på dem, som de lige har været inde og købe. Ja, men... Du er 41 år. Du bor i din mors kælder. Du har ikke noget arbejde. Det er ikke sådan meget taberagtigt. Alle de andre superhelte, de er sådan rige, eller har i det mindste et job ved siden af. Nej. Har du overhovedet nogle venner? Nej. Nu er jeg seriøst. Stay out super late tonight, picking apples, making pies. Put a little something in our lemonade and take it with us, we're half away. Empire, we're half awake in a fake empire. Tiptoe through our shiny city with our diamond slippers on. Do our gay ballet nights, bluebirds on our shoulder. Hvorfor stopper du ikke med at være slankemand og få dig et ordentligt liv? I det mindste få dig nogle venner. Du er da totalt latterlig. Hvor skal du hen? Vi er ikke færdige nu. Der er også mere kage.